pyrse frem til en buk nu. Steffen, jeg prøver at pyrse frem til en buk. Jeg slukker lige og kravler med ud. Jeg
og så forsvinder vi fra stedet. Der læser der. Se, nu skal du bare stille og roligt læse dig bagud, Stephanie. Bagud. Okay. Hele vejen over den anden side af marken, og så lader vi det dyr være. Den skal stille og roligt. Afblød nu. Vent lidt. Ej, den rullede der. Den rullede rundt her. Rullede den rundt? Ja. Så bliver jeg. De første dyr. Og adrenalinpumpen, hva'? Man kunne høre anslaget, det var svært, for den gik ind i skyggen. Jeg prøvede både at filme dig, men jeg må indholde. Jeg havde altså også adrenalin, og det håndholdt kamera, så det var godt nok svært, mand. Men jeg tror, jeg fik både dyret med og det hele, og sådan skiftesvis. Kunne du se, hvad for din pæn bog, eller hvad? Jeg tror, det var en... Jeg kiggede slet ikke på opsatsen. Så længe det ikke var en dreng. Så længe det ikke var en dreng, det hårde. Nej, det var en. Jeg tror, ja, jeg ved det godt. Lidt i bast. Halv bast, ikke? Okay. Ja. Jeg tror godt, vi kan sige tillykke med det, Steffen. Du har simpelthen pyrset dig ind på det her. Det har taget rundt regnet 3 kvarter. Og pyrs dig ind. Og på et tidspunkt, så løber den. Så løber den jo fra os. Så løber den 100 meter. Og stiller sig bag ved den her tykning lige foran os der. Og så tænkte vi, at vi kan lige så godt pyrse videre, hvis den nu er faldet til ro igen. Vi gav den lige 1 kvarter og 20 minutter. Så pyrser vi videre, så kunne vi se den store om bagved der. Hold da helt fest, mand. Vi har kravlet for alle 4 sammen, dog. Stephanie, du ramte den. Var der lumen op på? Altså, den tændte dig. Men det var selvfølgelig sollys, jeg ved ikke. Kunne du se lumenokken? Jeg ved det ikke. Nej, det kunne jeg ikke. Jamen, hvad havde du? Altså, man kunne tydeligt høre anslaget. Ja. Så jeg vidste, du havde ramt den, men jeg anede ikke, hvor du havde ramt den hen. Men jeg kunne høre, det ikke var nogle knogler, så det var i kroppen. Men nu må vi se her. Er du sikker på, at du var langt bagud? Er jeg skudt med dig? Ja, langt bag. Altså. Nej, ja, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved slet ikke, hvor jeg ramte den. Jamen, det er svært så. Jeg sigtede foran på bladet, og så tænkte jeg på, at jeg skulle sigte lav, fordi hvis den dukker. Ja. Og det er derfor, jeg er lidt i tvivl om, men bare du har ramt hjertet, så er det fint nok. Men det tror jeg nu ikke, for så har nok været forhent lige før, fordi det tog vel. Ja, efter vi... Ja, hvor lang tid var det? 1 minut til 2 efter. Ikke? Og hvis du har ramt lige hjertet, så er den død i løbet af 1/2 minut eller sådan noget. Ja. Så den ligger sparket. Jeg håber ikke, jeg har ramt maven eller sådan noget. Jamen nu skal vi bare... Vi skal ikke deroppe rose rundt i det der. Du så godt, den trillede, siger du. Ja, men det kan sagtens være, at den er død nu, men vi tager ikke den chance. For nu ligger den i soveleje, så vi lader den noget få noget tid. Hvad siger du? Min første bog var pyrs. Så pyrser du til den. Og du er, det er i hvert fald 300 meter, du har pyrset. Tak for det. Prøv lige endnu en gang lige at vise, hvor du sad på knæ. Du havde jo pyrset her. Der er faktisk en veksel her, kan man se. Der er en veksel der også, du går så venstre om vekslen. Den stod jo og krassede der i træet. Ja. Skrappetræet. Så jeg troede, den ville gå ud. Ja. Den havde heller ikke bag busken, så jeg kunne gemme mig derfor. Den havde overhovedet ikke. Også fordi jeg ville ikke gå hen, så jeg stod ansigt til ansigt. Så jeg kunne tage den bagfra. Det har I jo set. Jeg filmede både dig. Nå, der er jeg. Der er de kokker der. Den, du tog simpelthen kokkeret af. Nej, jeg skød med kokker på. Nå, du skød med kokker på. Ja. Okay. Jeg kunne slet ikke koncentrere mig. Jamen, Stephanie, der har du ikke mere end... Hvad er der? Nej, det var den. Det gik heldigvis den her vej. Ja. Fordi hvis den havde gået den her vej, så havde den jo set mig. Så havde den jo set mig, hvis den havde gået den der vej. Så havde den set mig. Ja. Så, men heldigvis gik den her vej. Og så tænkte jeg, jeg kan ikke sidde, når jeg skyder, eller jeg kan ikke skyde, når jeg sidder ned. Nej. Fordi der er så meget krat herfra. Jeg så godt, du rejste op på et tidspunkt. Ja. Jeg ved ikke, om I fik det med på filmen. Den hørte det ikke nok. Okay. Nej, fordi jeg skulle også filme dyret. Jeg vidste jo ikke, hvornår du skyde jo. Men det var det. Jeg tænkte, jeg blev nødt til at rejse mig, for jeg er ikke så erfaren. Nej. Og jeg har aldrig skudt siddende eller noget sådan noget. Og der er masser af krat jo. Så jeg tænkte, jeg blev nødt til at rejse mig op. Og jeg hørte den heldigvis ikke, så jeg stod faktisk op i skuddet. Ja. Gjorde jeg ikke det? Jo, det gjorde du. Du stod fint med siden til, og altså, du trak jo også fint. Ja. Det gjorde du. Den er lidt stram, altså, din bue der. Ja. Hvis du ser den, så er der faktisk masser af kraft foran. Ah, ja, altså, der er de der meget, meget tynde strå, der er foran der, Stephanie. Det er meget, meget tynde strå. Det betyder ikke noget. Men, selv, at den var... men den stod jo derinde imellem træerne i skyggen, gjorde den ikke det, eller hvad? Jo,
den stod lige, den, lige bag den der lille, du kan se, der er sådan en brændelig høj. Ja, nå ja. Så prøv at lade være tramp for meget, for vi skal ikke ruske rundt med dyret, hvis det er. Så prøv at gå stille og roligt derind, og så prøv at vise mig der, hvor den stod henne. Så prøv lige at se, så finder vi pilen bagefter. Ja, der er de der brændeler, du snakker om der. Om du har helt sikkert ramt den dødeligt. Det skal bare eventuelt have noget tid. Hvor stod den henne? Kan du huske det? Jeg synes, den stod her. Om jeg slukker lige kamera, så leder jeg sammen med dig. Den ligger derovre. Prøv at se vekslerne her. Den er også gået i vekslen der. Se på den anden side derovre. Men der er fænerne. Blod på. På de her singer. Ja. Kan du se skræk? Det er der, ja. Kan det lugter ikke noget. Det lugter ikke mave. Nej. Ja, der er også fint lys i lyminoppen der. Der er ikke meget blod på, er det der? Der er på begge faner der, og den røde kan man selvfølgelig ikke se, men og der er også her, også på, her blod. På blodringen der. Men hvad er det for noget blod? Ligner det sådan noget? Det ligner da ikke hjerteblod, gør det det? Der er også helt vand oppe her. Men det lugter ikke. Puh, her er jo lidt. Eller prøv lige. Okay. Det bliver spændende at se, hvor du har ramt den hen, fordi jeg kan ikke rigtig se. Jeg tror også, den har skøjtet en lille smule hen af alt det vand. Prøv at se alt det vand, ja, der ligger hernede. Ja, ja. Og den sad jo nede i vandpytten der, faktisk. Men der har været gennemskud, det er da meget fedt. 100% sikkert, ja. Der er både på blodringen, og så er der også deroppe. Nej, lige bagefter, så sagde den, og så løb den. Okay. Fordi jeg var lidt i tvivl, om jeg hørte et slag. Men det gjorde jeg. Hold da op, ja. Men så bagefter, så hørte den, så det, så vidste det jeg, også, at det var blevet ramt. Det var også et lidt hulslag, så det var inde i trammekassen. Et eller andet sted inde i trammekassen. Eller nede på slaget dernede bag til. Men det lugter ikke rigtig af noget grimt der. Så det, jeg tror faktisk, det er et eller andet sted i trammekassen. Sigtet også langt fremme i bunden, ja. Synes jeg. Men altså, det er svært med bukkefeber. Den stod med siden til. Ja, den har i hvert fald fået et rigtigt sidestik, det er helt sikkert. Ja. Og der så på den sidestik, den er så slem, så den er død af det nu. Jeg ville håbe, den var død hurtigt, var. Vi gik lige op. Hurtigt. Jeg håber altså, at den så ud, som om den faldt om og lå og sparkede med benene. Jeg så i hvert fald, den faldt. Det og den havde det også skidt, kunne man sige, den svarede med ryggen. Ja, ja, 100%, ja. Så forhåbentlig er den død hurtigt nu. Hold da fest, din jagt, mand. Ej, hvor fedt, mand. Jeg havde ikke lige regnet med, at mit første dyr skulle være her, var. Nej, på pyrsen der, vi troede, at det er trods alt nemmere at sidde i en stige, ikke? Jo. Hvis den lige kommer forbi. Men nu har vi siddet i stiger, hvad? 5 gange på... Tre sæsoner har jeg været på jagt. Ja, det er din tredje bukkesæson nu, som lige er startet. Men de her sidste 2 dage har vi jo været ude 4 gange og siddet i sitte, jo. Ja. 2 morgener og 2 aftener. Og vi har ikke aftener. Set noget som helst overhovedet. Og så også her til morgen sad vi også en sit. Men så har vi siddet og kludt på den her buk hernede i... En halv time i hvert fald. Ja. Den gik sammen med en rå, og vi var lidt nervøs for hende der, den store rå der, om hun stod og lurer på os, da vi kom kravlende frem. Men det var ikke hende, der opdagede os. Hun er gået væk inden. Nej, det var en anden buk, så der har været 2 bukker. Ja, enten det, eller også har det været den samme. Det er jo ikke, ja, den gik jo herinde. Det kan godt være, at den løber rundt om og går tilbage. Det er det, jeg tænker. Fordi den virker ikke så bange, synes jeg. Nej, det gjorde den nemlig ikke. Den vidste jo ikke, hvad vi var. Vi kom også de her 2 buske her med det, kan med det der på. Ikke? Det ser godt ud, det der. Man kan ikke rigtig forstå, hvad vi er for noget, jo. Nej. Det fylder godt nok lidt rigeligt i landskabet, mand. Og man bliver lidt bredere, det her. Jeg kender det næsten lige meget, hvad jeg har på, men så er det et par badeshorts på. Så fylder jeg landskabet. Det er sådan en helt anden historie. Ja. Skal vi se efterhånden og komme op og se, om den ligger der? På afstand? Ja. Vi kan stille og roligt se, om den ligger. Ja, vi kan lige gå med kiggeren frem og så kigge, for jeg tror faktisk, den læser op på stien deroppe. Så er det jo rimelig nemt. Den læser lige op på stien, ja. Så er det jo ikke så svært. Vi prøver. Yes. Lige på ugen med der, lige så på det hele. Så går vi efter den nu, Steff. Så prøver vi at se. Vi går lige den lange vej rundt, så vi har vinden rigtig ind. Ja. Så den ikke kan høre, vi knaser. Ja. Fantastisk. Fedt, mand. Ja, det er fedt. Så. Har I fundet den? Nej. Vi skal ned nu. Vi går efter den nu.
er den lille der. Det er udgangshullet. Den stod med lansen til mig. Det var den lille der. Det er godt at starte med den. Den er heller ikke sat så. Ja, ja, det er fint. Flot, det der. Okay, det er meget godt. Det er rigtig godt, det der. Hold da op, mand. Den har været død længe, den der. Den kunne vi godt have gået efter 10 minutter. Vi så den jo også 1-2 minutter efter, du havde skudt den. Der så den syg ud, men der var den ved afblød. Så holdt den jo også op, da den tumlede omkring, det du sagde. Efter cirka 2 minutter, der tumlede den jo rundt på ryggen. Der har den været død der. Den var ramt lige igennem. Altså, den gik jo den vej, så det vil sige, du ramte den lidt foran. Men efter hvad jeg kunne se, var den heller ikke 100% stillestående. Den gik en anelse lige der, der skyder. Så jeg det var faktisk meget godt. Men udgangshullet på den anden side, den er rigtig fin. Ja. Men der er stadig lidt bas på den også, er der ikke det? Jo, det er der. Det er udmærket for skudt den, du. Det er fint. Og så sådan en, den er god på grillen, du. Ja. Og den er det, den skal bruges til. Og den er også god på væggen, Stephanie, for der er din første buk. Ja. Så skal der pil igennem og det hele, du. Og hovedet monteret. Tillykke med den, min pige. Tak. Hvor er det fedt, hvad? Er det fedt, hvad? Hvor er det fedt. Det var flot om, Steffen. En lang pyrs. Og vi støtte den jo først. Og så tænkte vi, nu er det slut. Men den var, som du selv sagde, så var den jo ikke særlig bange. Nej. Den var simpelthen bare lige løbet 100 meter. Den er også ret ung i det, ikke? Så den har jo ikke været så erfaren. Fordi den hørte altså flere gange, det sagde klik. Så du ikke det? Den kiggede over på mig flere gange, fordi når jeg lige fik det gjort. Nå ja. Sådan, ja, det var ikke så tydeligt, nej, men det var så kiggede den jo over. Og der stod jeg jo helt stille, og den kiggede på mig. Nå, det gjorde den. Ja, jeg stod helt stille. Ja. Så den har ikke været super erfaren. Nej, men det var så to uerfarne, der mødtes versus hinanden der. Så du løber af med sejren, Steph. Ja. Var det fedt. Jeg har også ventet længe på det. Ja. Jeg har været ude mange, mange, mange timer. Mm. Så den... Nu skal du selv få lov at brække den, du. Ja. Det gør vi. Jeg har taget kniv med. Okay. Ej, hvor er det godt det her, Stephanie. Altså, det er jo super godt, mand. Det er jo lige bag ved forløbet på den. Det er jo så udgangshullet her. Det er helt bag det her. Det er hjerteskud. Simpelthen, ganske enkelt. Men det var meget, den ikke blødt mere, sådan set. Men prøv at se blodet her. Sådan rigtig hjerteblod. Det var også det lugtede. Det lugtede ikke af noget, nej. Men du var lidt nervøs for, at du havde skudt den lidt langt bagud, ikke? Jo, men det var bare fordi, jeg var nervøs for, at jeg trak i skuddet. Ja. Vil du selv prøve? Ja. Så skal jeg nok hjælpe dig med det. Hvad skal jeg gøre? Ja, du skal have den hernede fra her. Og så skal du ind under huden, og så skal vi have den brækket her. Kan du så mærke heroppe, der er ribbenen lige her. Ja. Og du skal køre sådan her med fingrene. Op i huden? Ja, ja, ja. Altså ind under her. Du kan lige stikke et lille hul der. Ikke for dybt, så vel lige i huden, ikke? Pas på, at du ikke kører den op i dit håndled. Ja. Bare ind under. Bare tryk den ind i. Ja, den må godt lidt længere ind. Nu er den der åben. Ja, ikke? Ja. Og så, altså, jeg plejer altid det, når det er en buk. Så plejer jeg faktisk lige og i den der dealerne af og kugle under det hele, altså det kan man sådan set også godt gøre. Bare lige tage den langs maskinen, og så bare ned langs maskinen, hele vejen ned. Det går ondt på alle mændene derude, det her. Ja, og så tage det helt med ned der. Ikke ind i skinnet, altså ikke ind i buhulen, vel? Nej. Pas nu på fingrene. Så pas du på dine fingre. Hiv op i det, og så skærer det væk. Sådan der, så meget der. Ja. Godt. Og så nej. Ja, det behøver du slet ikke, det gør du om lidt. Se hernede, der skal vi have fat i den her. Du skal ind i buhulen nu, uden at... Og der kan man gøre for eksempel, lige stikke et lille hul, så kan du gøre sådan her med kniven, og så ligesom køre den med sådan her, så du ikke stikker den ned i mavesækken på det. Om lidt. Sådan her? Ja, bare lige lave et lille hul først. Ja, og så... Nu skal du selv lige prøve, ikke? Så lige ind under der er der en ordentlig ballon, den skal du ikke stikke hul på. Nu har du jo skudt den fint i hjertet, jo. Du kan godt lige tage det øverste hul der, det kan du godt. Og er det her, vi er? Du er allerede der nu, okay, der er en lille tegne hernede. Prøv at se, okay, du får fingrene under, jeg kan faktisk bare stå og rive den op. Ja, bare lad mig gøre det. Ja. Så fingrene ind under sådan her. Ja, du skal have hånden helt op under der, og så skal du bare rykke ned i det, og så skal du ligesom... Du kan sige, der er sådan en hinde, der er sådan en buhinde heroppe. Ja, skal jeg skære den? Den gør du sådan nu der med kniven, den ene hånd. Så skærer du op langs med ribben hele vejen rundt om. Op langs med ribben, op under her. Nå, deroppe, jamen, det der jeg har der. Kød der. Jeg kan godt se hende. Ja, det er sådan en hinde, ikke? Ja, den kan jeg godt se. Skærer du hele vejen rundt. Ja.
Og så tager du fat nu, og så flår du alt, hvad du kan nedad. I halsen? Ja, ja, alt det der fra flå til. Kan du se, nu har du løsnet den deroppe allerede der. Ja, du kan godt skære den over også, hvis du kan det. Ja, den plejer at kunne hives over. Ja, der skal hives til, du. Sådan, og så pas på. Sådan der, det er fint, du. Prøv at se her, hvad den har lagt sig ind i sig selv. Okay. Der er masser derinde. Det skal vi jo have tømt ud, ikke? Hvad er det her? Nyren, det der. Nyren? Ja, den bare lige skærer jeg også. Det spiser vi heller ikke på den. Okay. Se, nu har du fået det der ud, så mangler vi jo lungerne og alt det der. Normalt okay. Så gør man det, at man skærer den her op, så skærer du halsrøret over, spiserøret over, binder spiserøret, sådan, så der ikke kommer sekret ud i kødet. Det kan vi ikke gøre nu, for vi gerne vil have den hovedmaterie, så skal vi bruge al huden her. Okay. Og så ødelægger man ikke i halsen. Derfor så skal du op her, langt op, så højt op du kan, og så med kniven, og så skærer du spiserøret og luftrøret. Luftrøret, det er sådan en underlig en. Ja, sådan en vandslangeagtig. Sådan en ligesom vandslangeagtig en, ikke? Få fat i den, og så skærer du det der. Du hiver bare til, Steff. Bare hiv nedad. Så fat i lungerne der. Jamen, jeg har fat i hjertet nu. Ja, hjertet og lungerne der. Det slår du bare rigtig godt til. Skal jeg ikke skære noget på hjertet så godt? Så, sådan der, nu kommer den. Sådan der. Fint, ud med alt det der. Sådan der. Sådan hjemme. Jeg har noget mere lunge her. Ja. Jeg kan ikke få den der hals. Nej, men lad den bare være. Nu har jeg halsrøret her. Jamen, den kan vi lige skære over her. Bare sådan langt op som muligt, ikke? Den væk. Så skal vi lige have tømt dyret nu. Vi har ikke fjernet indtarmen dernede og sådan noget, men det behøver vi ikke at gøre lige nu her. Så vender du selv dyret om. Benene sådan her, sådan det, vi får tømt nu. Ja. Sådan der. Op. Og så læg den sådan, så får vi den tømt af nu her. Ud af benene der. Sådan der. Ja. Ja, lad os lige. Ja. Det er godt. Ja. Så ordner vi hernede i bunden, der har den jo sådan med indtarmen, der har den sådan et ben, der går på tværs. Det skal man lige brække, lige knække op, så man kan få den. Du behøver ikke at gøre mere ved det nu, Stephanie. Vi har tyngden for blod og sådan noget. Ja. Så vi bærer dyret hjem nu. Yes. Det var faktisk ikke så svært, som jeg havde troet. Nej, med brækningen. Du har også klaret det helt selv. Fint nok. Det var fint. Ja, man er jo stolt. Med dig, Stephanie. Så fik du din første buk. Tak. Det var fedt. Det var rigtig fedt at prøve. Og så Pyrs. Det var en rigtig spændende oplevelse. Det var det. Det er slet ikke til at fatte. Vi Pyrs omkring 300 meter. Vi har set den fra stigen af. Den gik et kvarters tid helt ned i den anden ende af marken. Gik og farede og skrabe lidt i jorden og sådan noget. Så der har vi siddet og kigget på den kvarter 20 minutter. Den havde slet ikke ideen om, at den skulle op til os, så tænkte vi, nej, nu gider vi ikke mere. Nu, det er femte gang, vi har været ude i stierne. Nu skulle du altså være.
Så tænkte vi lige, at nu prøver vi lige det nummer at pyrse til den. Og så gik vi ned ad stigen. Og så lykkedes det alligevel. Ja. Efter 300 meter cirka. Ja, det tog 3 kvarter eller sådan noget, ikke, tror jeg, vi var ude pyrse på den. Og den var ikke særlig bange. Den stod jo og skrattede og sådan noget. Men den stod med ansigtet mod mig. Så det var sådan meget nervepirrende, og virkelig meget bukkefeber. Men så heldigvis, til mit held, for en gang skyld, så gik den anden vej rundt, og så stillede den sig bare helt perfekt. Og så tænkte jeg bare, lad være med at tænke for meget. Sig lavt, lige ved benet, forbenet, op, bum, og så skød jeg. Så... Og det blev også et hjerteskud? Ja, så det var helt perfekt. Den forente efter cirka et par minutter. Ja, så gik den jo langsomt, som man kan se på filmen, så gik den jo langsomt op. Og man kunne godt se, at den svarede sådan lidt i bagdelen, så den havde det altså skidt. Og så jeg, at den faldt ned på ryggen. Så den var altså færdig, ikke? Men så gav vi den alligevel en halv times tid, for lige at være sikker, ikke? Så det var helt perfekt. Fantastisk vellykket. Fantastisk oplevelse, det var det altså. Det var virkelig spændende. Og det er stadigvæk en lille smule bast. Så det er den, der vi har fulgt på vores vildkamera. Og det er ret spændende, ikke? At man har fulgt den på vildkameraerne helt fra start af, og så er det den, man tager med hjem. Og den er jo også ret lille i det, så det er jo egentlig okay at få skudt sådan en væk. Det smager jo dejligt, så det glæder vi os til. Så er det bare en fed oplevelse. Du har det altså. Tillykke endnu en gang. Tak.